All Up Universal Long er en lejringspude, typisk til sideleje mellem benene. Puden har en længde, som beskytter knæ og malleoler samtidigt, men kan også foldes på midten, hvis puden ønskes højere. Den kan bruges til den samme patient gennem længere tid og leverer sin hygiejniske lille pakke, så den er nem at tage med og opbevare. All Up Universal Long er ren, men ikke steril. Udover selve puden indeholder pakken en standardadapter til oppumpning, et pusterør til manuel oppumpning, en afdækkerlabel til at placere over ventilen efter oppumpning og en brugervejledning. Fold puden ud og sæt pumpen i den selvlukkende blå ventil, til den sidder stabilt, og pump op. Vi har tre forskellige pumper. Du kan bruge alle pumper, så længe stussen passer i ventilen eller den medfølgende adapter. Har du ingen pumpe, kan puden pustes op med munden ved hjælp af det medfølgende pusterør. Pump puden op til det omsluttende papirbånd, stop op, springer og fjern pumpen. All Up er nu klar til brug. Placer puden under patienten ind imod de områder, der skal aflastes. Tjek, at de udsatte områder på kroppen over puden er løftet minimum 1,5 fingerbredde fra underlaget. Er kroppen løftet for meget, lukker du luft ud ved at indsætte pumpen i ventilen og trykke på udluftningsknappen. Alternativt indsætter du den medfølgende adapter. Husk at tjekke løftehøjden mindst én gang i døgnet. All Up har nogle vigtige egenskaber, der giver en række fordele. For eksempel den ydre beklædning af filt, der leder fugt og varme væk fra huden, og som sikrer, at huden ikke klæber til puden. Puden kan aftørres med en fugtig klud, sprit eller klorhexidin. Denne video er et supplement til den medfølgende vejledning.